der stod masterclass, og så bliver man sådan, så bliver man sådan en lille smule højdeskræk og tænker, uha, de ved jo sikkert en masse. Så det, jeg laver i aften, tror jeg, det er virkeligheden, eller sangaften om sangaften, hvor jeg sådan prøver måske indimellem lige at træde et skridt tilbage og se på, hvad er det egentlig for nogle forskellige typer greb, der kan være på det at lave fællesang. Hvordan kan Scorpions, det tyske heavy band Scorpions, være med i Højskolesangbogen, når Steffen Brandt ikke er med? Men Wind of Change, det jeg husker, den blev foreslået, jeg var ved at falde ned af stolen af forbløffelse over, at der var en, der kunne finde på at foreslå den. Men jeg synes faktisk, den efter nu at have prøvet den af i 10 år, at den gør så meget godt. Den kan faktisk godt synges, og så er den jo et historisk dokument, der beretter om murens fald. Og det her med det her heavy band, hvor der har et hit, der starter med, at man fløjter, det er jo så ret overraskende også. Men det var simpelthen fordi, at det var ikke normalt ham, der skrev melodier i bandet, der havde lavet den, og han kunne ikke spille på noget, så han blev nødt til at fløjte det, han ligesom gerne ville have spillet, og så endte de med at tage noget af fløjteriet med. Det er jo det, jeg synes, den folkelige fællessang kan, ikke? Den kan få placeret individet i en eller anden stor sammenhæng, hvor man føler, at man faktisk er i et rum med nogen, man ikke kendte, da man gik ind. Men lige det øjeblik, man synger, så er man på en eller anden måde på samme frekvens. Da jeg så på et tidspunkt så, at man havde til hensigt at lave en ny udgave af Højskolesangbogen, altså en 18. udgave, så tænkte jeg, det er altså alt for vigtigt til, at jeg kunne lade nogle andre stå for det. Så jeg søgte om at komme med i det der redaktionsudvalg, vel at mærke, uden at have sådan særlig gode kort på hånden. Men et af de kort, jeg spillede, det var faktisk, at jeg sagde, at I har brug for, at der er en middelmådig pianist i det udvalg, sådan at det materiale, der bliver lavet, det bliver sådan pædagogisk og brugbart for andre end sådan super eksperterne. Om det lige var det, der gjorde, at jeg kom med, det ved jeg ikke. Men jeg kom med i udvalget, og så sker der simpelthen det fra den ene dag til den anden, at man går fra at være sådan almindelig bruger til at være ekspert, og så skal der igen arbejdes. Ikke? Så den har været sådan en kilde til sådan noget, til sådan nogle arbejdsfremstød. Du siger altså, at der er en generation på vej, som faktisk elsker at synge efter højskolesangbogen. Ja, det at være over på efterskole eller gå et halvt år på højskole, det kommer til at sætte så dybe spor i forhold til at forstå sig selv ind i et fællesskab. At der er ingen tvivl om, at så bliver sangene også en eller anden form for katalysator eller symbol på det. Identitetsbærer. Ja, det kan man sige, i hvert fald i forhold til den kollektive, altså det individuelle er der stadigvæk, folk kan stadigvæk godt lide selv at stå og spille en guitar og optræde, men man begynder at forstå, hvad det er, der sker, når man er sammen om noget. Det gør man i de der samlinger på efterskole og højskole. Sige, der jeg er glad. Der kunne han godt have landet på en dur, men det gør han ikke. Og vil du gerne græde? Og så er godt humør på den, ikke? Sådan kunne man også godt vælge gribe den anden, og den er i øvrigt sådan, som komposition på en eller anden måde ret perfekt scoret med et gyldent snit osv. Den tåler ikke mere at tale endnu. Tid er jeg glad er jo det her, denne her sang, der beskriver sådan en form for dobbelt og modsatrettet følsomhed. Og historien er jo, for dem af jer, der ikke kender den, at Ingemann jo som ung studerende kommer til København for et værelse på
det, der hedder Valkendorfs kollegium. Det er ikke et hvilket som helst værelse, kollegieværelse, han får. Det er faktisk Grundtvigs gamle kollegieværelse. Når han kigger ud af vinduet fra sit kollegieværelse over på den anden side af vejen, så kigger han ind hos etatsråden. Og der ser han etatsrådens datter, Lucie Mandix. Hun er meget dejlig, og han bliver skrubforelsket, altså bliver sådan på den sådan helt sindssyge måde. Ikke? Det er det gode ved sangbogen, synes jeg, det er, at så bruger man den ene sang til at lokke den anden i spil. Ikke? Og på den måde synes jeg egentlig, at jeg er ikke super snobbet omkring det. Jeg ved godt, hvad for nogle af mine yndlingssange, men der, jeg ved også, at når vi har sunget Line danser, så er humøret højt, og stemmerne er smurte, og så kan man måske godt synge en eller anden lidt mere tung, grundtvig ting bagefter, uden at folk falder i søvn. Da vi gik i gang med relationsarbejdet, der lå en kæmpe sådan, en kæmpe bunke af bilag, da vi startede. Altså det var breve, der var sendt ind over de 17 år, hvor 17 udgaver havde eksisteret. Og den sang, som der var klart flest henvendelser på, det var en blå anemone, og det var selvfølgelig fordi den ikke var med. Altså folk var oprørte og kede af, at den ikke var der. Så det var helt klart, at den blev vi i hvert fald nødt til at tage alvorlig stilling til, da vi så gik i gang med redaktionsarbejdet. Formanden for redaktionsudvalget, Ole Bruensbjerg, han tog det på sig som sådan en slags personlig mission, at få den her sang ind. Og det besluttede vi lynhurtigt, at selvfølgelig skal den med, fordi den bor ligesom i folkehavet, alle synger den. Altså sådan folk, som ikke kender bogen, vil måske tro, at det udelukkende er de der klassiske Weisse og Omegn sange. Men at de jo faktisk gør en kæmpe indsats for at åbne og hele tiden pege fremad og give et nutidsbillede, samtidig med, at I formår at holde fast i historierne. Det sjove er jo også, at jeg oplever også nogle gange, at det gamle næsten er endnu mere, som vi siger på nydansk, hipt, end det nye. Altså, det kan jeg huske nogle sangtimer, vi lavede umiddelbart efter, hvor jeg altid husker, at de gamle fra udvalget siger, nu tager vi lige nogle moderne sange, og så kom der sådan noget, der var sådan rimelig semi-rock. Og som jeg sagde, det er der simpelthen ikke nogen af mine højskolelever, der synes, der er særligt nyt, det her. Men for eksempel, den ældste af alle melodierne, ikke? Drømte mig en drøm i nat, er de jo helt vilde med. Højskolesangbogen, den er det, man på nydansk vil kalde for en compilation. Altså, det er sådan, det er en samling af sange, som man mener er velegnet til at synge. Vi sidder ikke og kigger på hylden med komponister og siger, at vi skal lige have 2 Steffen Brandt-nummer og i hvert fald 10% Grundtvig-salmer og så videre. Det er jo værket, man vælger ind, og ikke autorerne. Og der var et lille digt, som lød sådan her. I'm Dennis Hopper. I'm a photographer, I'm a filmmaker, I'm a painter, i forståelsen kunstmaler selvfølgelig, I'm a poet, I'm an actor, og så kommer Peter Laugesens lille tilføjelse, I'm i det hele taget af pralrøv fra Kalifornien. Og det var der altså flere, der lagde mærke til, det digt der. I'm an actor, I'm an actor. Pædagogisk gentagelse her. Og så kommer første dramatiske delkonklusion, den lyder sådan her, hør godt efter. Værsgo at synge. Du må gerne råbe en lille smule faktisk. Godt. Og så kommer konklusionen, det er den samme tone, men i lidt ubehagelige oktavspring, lyder sådan her. I'm i det hele taget af pralrøv fra Kalifornien.
Alle det hele tæller.